Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Skechers. Her vil fat i en super god træningssko, lavet i den model, der hedder GoRun. Den vejer næsten ingenting. Den vejer under 200 gram, og har enormt lette og bløde og fleksible såler, så man kan simpelthen vride og dreje den, som man vil. Det er en sko, man kan bruge til at løbe i, gå i, fitnesstræne i, eller bare bruge som en fed sneakers. Den er lavet i den her flotte blå farve med orange, grå og hvide detaljer på. Ser snørebåndet, så er det blåt med orange på, men der medfølger også et helt orange, og så ændrer den sig allerede der. Der er et lille hul her i hælen, så den er nem lige at trække på. Skoen her rummer godt i bredden, og den er meget blødt materiale, så der er ikke noget, der strammer nogen steder. Den vil simpelthen give sig efter foden. Men den er lidt lille i størrelsen, så man skal lige have nummeret større, end man normalt tager. Aftagelige indlægssåler, og så kan skoen vaskes på 30 grader skoneprogram. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.